verdensrekord i Guinness-klassen. Det handler om elbiler, og det handler om intentional art, som kunstneren Jakob Fuglsang har begået her i København i et samarbejde mellem Region Hovedstaden, Københavns Kommune og Skåne, samt en hel masse velvillige mennesker og gode folk, der drøner rundt i elbiler og oplever en bedre køreoplevelse i elbilerne. Vi har bagved os har vi kunstværket, vi har fantasering på i dag. Jakob Fuglsang, som går rundt i orange tøj derovre, er kunstneren. Han vil fortælle lidt mere, lidt senere. For et par uger siden satte vi den her Guinness verdensrekord. 220 biler deltagende i alt. Og det var en stor, fantastisk oplevelse at være med til. Både fordi det er elbiler, men også fordi det er en Guinness verdensrekord. Vi drøner rundt i dem og har det pisse sjovt. De kører bare bedre end benzinbilerne. Og det er en kæmpe fornøjelse at kunne tage på arbejde, og så køre rundt i elbil og chille, musik på radioen, elbiler, og så derudad. Det er super fedt, det er en bedre oplevelse end de der benzinbiler, og det er det, det handler om. Jeg fik personligt lov til at køre en Tesla-bil og køre lidt for stærkt, men det viste bare lidt om, at elbiler kan noget mere, end jeg troede, de kunne. Det er lidt mere rockstar og lidt mindre mormor. Nå, lad os lige komme frem til det sjove her. Vi har nogle mennesker, som vi skal give de her certifikater til. Og jeg vil gerne starte med at se en Jens Mandrup her fra Region Hovedstaden, formand for Miljø og Trafik udvalget. Yay! Tak Jacob også for et fantastisk initiativ. We are making history, og jeg er stolt at få være med. Innoventum er stolt at få være med. Och vi kommer fortsätta att kämpa för renare miljö, särskilt med vår giraff då, som ju ger helt ren energi till elbilar. Tusen tack! International artist och arrangör av detta arrangemang, Jakob Fuglsang Mikkelsen. Vill du vara sød att komma här? Tusind tak, Jakob, og tillykke med rekorden, for uden Jakob Fuglsang Mikkelsen havde vi ikke fået den rekord. Tusind tak, Jakob. En ting er rekorden, som har været noget, vi har arbejdet på i rigtig lang tid. Det andet er CO2 Green Drive, som står bag det her, som blev lavet første gang i 2009 i forbindelse med COP15. Og det er jo sådan set 5 år siden. Og i de her 5 år, vi har lavet det her, har vi været hele verden rundt i 5 kontinenter og 37 byer. Og det er blevet lavet rigtig, rigtig mange gange. Det her er den første version, der blev lavet under COP15. Som I kan se, er det her København, og det er CO2, der er blevet lavet af 100 elbiler, der kørte igennem gaderne med GPS'er, som så malede den her CO2, mens de kørte. Og man kan så se det live op på Globen, op på Rådhuspladsen dengang. Nu tænkte vi så, at med de her 5 år, at vi skulle illustrere det i 3D. Ikke kun virtuelt, men for real. Og så er det så malet, og det er ikke kun malet med hvilken som helst maling, det er malet med maling, som hedder Knox Out. Det vil sige, at hver kvadratmeter af den her maling er det samme som at plante et træ, i forhold til at det nedbryder Knox. Så vi har lige nu her 16 træer op på væggen, og hvis I kan føle, at luften er meget bedre her nu, så er det derfor. Tak for i dag. Tusind tak. Tak. Yeah.